Velkommen til Iversens videomanual til brugen af vores Revit-objekter. I det her afsnit vil jeg vise, hvordan man importerer og opretter alternative Iversen facadeplademønstre og påfører dem på en stacked wall. Og jeg vil desuden også komme ind på, hvordan man importerer et Iversen schedule i sit projekt til en overordnet styring af mængder og priser, hvad angår Iversen materialer. Jeg har mit øvelsesprojekt her, og på det har jeg allerede importeret en Iversen master wall, og den er så påført naturplader, men jeg kunne godt tænke mig noget i Picture-serien. Så det allerførste jeg skal gøre, det er at gå ind og downloade Iversens materiale families, og jeg går ind i load family og finder et sted, hvor jeg har lagt Revit materialebibliotekerne fra Iversen. De kan alle sammen downloades fra Iversens hjemmeside. Jeg vælger Picture Open. Går jeg lige ind og tjekker, at den ligger der. Det gør den. Den ligger der. Hele Picture-serien. Den pladetype, jeg vil have på mit projekt, det er den, der hedder 842 Beige. Så det, jeg gør først, det er at gå ind og vælge min væg. Så mastervæggen, og så duplikere den. Og den kalder jeg ydervæg. 450 mm. Og så kalder jeg den materiales navn. Det er jo PU842 Beige. Og det var, jeg vil gerne have den i 2500x1250. Går ind i Structure. Åbner der. Og påfører det materiale, jeg gerne vil have. Det var 842 Beige. Der. Og OK. Og så er det i princippet bare at påføre de vægge, som jeg vil have skifte materiale på. Den væg type jeg lige har lavet. Sådan der. Jeg vil nu påføre et alternativt materiale. Det vil sige et Iversen materiale med et alternativt facademønster på den underste del af facaden her. Men inden jeg gør det, så vil jeg importere et Iversen schedule, så jeg bedre kan holde styr på mine mængder. Og jeg går ind i Insert. Insert from File. Og Views. Og så finder jeg det sted, hvor jeg har lagt min template. Den ligger der. Den hedder template, og den kan downloades fra Iversens hjemmeside. Trykker open, så får jeg nogle muligheder her. Dels kan jeg downloade forskellige schedules, og det jeg vil have, det er den, der hedder Iversen beklædningstyper. Trykker OK. Og så kan jeg se, at på nuværende tidspunkt, der har jeg så den væg, som jeg lige har lavet med Picture PU 842 Beige, der har jeg 245 kvadratmeter. Den viser arealet her. Den viser en vejledende pris på facadepladen per kvadratmeter. Og så viser den en on-the-wall cost, det vil sige, det er i princippet vejledende pris gang areal plus et tillæg for tilbehør. Og det giver en total pris. Prislisten kan man finde på den her adresse. Her. Godt, jeg går tilbage til mit projekt. Jeg vil som sagt påføre den nederste del af facaden hele vejen rundt en anden type beklædning. Det vil sige stadigvæk en Iversen beklædning, men med et andet facadeinddelingsmønster. Et alternativt mønster, som ikke ligger i standardstørrelserne. Og til det har Iversen lavet en række mønsterfiler her, som man kan gå ind og vælge mellem. Der ligger mapsfiler, som er til rendering, og så ligger der nogle patternfiler her til brug i Surface Patterns. Den jeg skal bruge, det er den, der hedder 400x2500. Og jeg kan lige prøve at se, hvordan den ser ud. Det er den der. Jeg går til mit materialebibliotek. Jeg skal nemlig vælge en farve, og den jeg gerne vil bruge, det er den, der hedder 241 grå. Så jeg laver en duplikat af den. Og så, det er jo den samme plade, så i princippet vil jeg bare navngive den med målene på det alternative mønster. Og det var så 400x2500 mm. OK. Jeg skal så op og vælge et nyt surface pattern her. Og jeg går ind her. Og det er et model pattern. Og trykker new. Kommer så ind i mit Add Surface Pattern her, og der vælger jeg Custom og Import.
finder frem til mine mønsterfiler. Og som sagt, så kan de alle sammen downloades fra Iversens hjemmeside. Vælger den, jeg skal bruge. Det skal lige nævnes, at de her mønsterfiler, de ligger i 1-2, så jeg sætter importskalen til 2. Og trykker OK. OK. Og så har jeg oprettet det nye materiale. Jeg går så ind, vælger min væg. Jeg skal nemlig også oprette en ny væg med den type på. Så jeg laver en duplikat på væggen der. Og den hed så PU241. Grå. Og det var så i størrelsen 400 x 2500 mm. Jeg trykker OK. Går ind i Structure. Vælger fra min facadeplade, vælger det mønster, jeg lige har lavet. Der. Trykker OK. Jeg vil så gå ind nu og lave en ny vægtype. En stacked wall, hvor jeg vil påføre det nye materiale på den nederste del. Jeg går ind i mine walls. Vælger en stacked wall her. Går ind i edit type. Skal I vælge stacked walls. Duplikerer bare den der er der. Og så kalder jeg den for Iverson. Ydervæg. Stacked. 450 mm. OK. Går ind i edit structure. Vælger wall center line. Og jeg vil gerne have, at den skal skille ved om 2650 mm. Og som den nederste del, der vælger jeg så det, jeg lige har lavet. Det mønster, jeg lige har lavet. Og som den øverste del, der vælger jeg det mønster, jeg lavede først. Altså den beige. Så bare tryk OK. Og så skal jeg bare gå ind og mærke de vægge op, som jeg vil erstatte med den nye stacked wall. Det er dem der. Gå ned i bunden her. Og sige apply. Sådan der. Og så kan jeg gå ind i mine facader. Og rykke en del på plads. Efter hvordan jeg gerne vil have det. Jeg går ind i mit align værktøj. Og vælger stregerne. Først den øverste del. Sådan der. Det gør jeg på min østfacade. Gentager på min nordfacade. Og til sidst min østfacade. Sådan. Nu har jeg påført materiale hele vejen rundt og fået opdelingen til at gå op. Jeg går ind i min schedule og tjekker mine beklædningstyper og kan se, at der er kommet et nyt materiale til her. Og det er jo det materiale, jeg lige har lavet, og at jeg har 72 kvadratmeter af det. Og nu er der så reduceret i den oprindelige, og vi er nede på 173 kvadratmeter af det. På den måde kan man hele tiden holde styr på, hvilke mængder man har af de forskellige bladetyper. Det var et kapitel, hvor jeg viste, hvordan man importerer og opretter alternative facadeplademønstre og påfører dem en stacked wall. Og så har jeg talt lidt om Iversens schedule, hvordan man kan styre mængder og priser, hvad angår Iversens materialer.